Hos underhylder.dk, der sælger vi ABS. Vi har deres underbukser her. Bambus, super blødt materiale og meget ombart. Derudover så har vi også deres strømper her i en syvpak. Igen i bambusmateriale, super blødt og elastisk. Det kommer både i farve sort, som vi kan se her, men også i vores mixfarver. Det er ikke bare kvalitet for dig, men også for miljøet.